Nogle dage går alle ens ønsker i opfyldelse. Dette er filmen om pigen og ønskerne. Der var engang en pige, der var i sommerhus. Hun havde leget en hel masse, men pludselig kunne hun ikke finde ud af, hvad hun skulle lave. Sæbeboblerne var ikke interessante nok. Og gyngen, nej, den var heller ikke interessant nok. Måske et bål? Ej, det var heller ikke interessant nok for pigen. Jeg vil ned til stranden. Hun fik en idé. Hun ville ned til stranden. Og whoopty. Jeg er kommet ud på stranden. Ønsket var gået op i opfyldelse. Jeg vil gerne kaste sten i vandet. Jeg vil gerne kaste sten i vandet, sagde pigen. Og så kunne hun jo bare gøre det. Hun kastede langt, og hun kastede kort. Det var hyggeligt at være på stranden, men nu vil jeg gerne tænke mig at komme i skoven. Nu ønskede pigen sig, at hun gerne ville i skoven. Og whoopty, så stod hun mellem træerne. Nej, hvor dejligt, jeg kommer ud i skoven. Jeg vil bare gerne have nogen at lege med. Nogen at lege med? Hvem kunne det være? Jo, der kom lille søster Rosa gående ned ad stien. Hvor dejligt. De legede gemmeleg. Og de legede fangeleg. Og så kom pigens hund, Carlos. Og så legede de sammen. De legede sit leg. Og de legede dans leg. Og de legede find leg. Det var ikke en af de dage, hvor Carlos var rigtig god til findeleg. Pigen gemte noget bag træet, og det var lidt for svært for ham. Men nu havde pigen også været i skoven længe, og hun var glad og gik videre. Det er dejligt, at jeg har været i skoven. På stranden, men nu vil jeg bare gerne hjem til min sommerhus, fordi jeg savner det rigtigt, og jeg tror, jeg kører hjem. Sikke en dejlig pige, og glad. Hun var glad for skoven og for stranden, men nu savnede hun sit sommerhus, og så gik turen ellers ud af vejen, op ad bakken og hen til sommerhuset. Hun sang, fordi hun var så glad. Og mon ikke, der var nogle ting, hun kunne lave, når hun kom tilbage til sommerhuset. Jo, pludselig ville hun rigtig gerne sidde og puste sæbebobler. Hun pustede og pustede, til der slet ikke var mere sæbe at puste af. Og så gyngede hun og havde en rigtig dejlig dag. Slut.